for at betjene, den er med fjernbetjening, og for at få fjernbetjening, den ligger herinde, så der er en kode. Så det stiller man den på først. Og solen den skinner lige i øjnene. Og så drejer man bare her og lukker op. Så ligger der sådan en fyr. Oppe i toppen, der er et rød knap. Den skal man sørge for at dreje i gang. Så er den tændt. Så er der en grøn til at starte med her. Den trykker man på. Så går der lige nogle få sekunder, så kan man høre elektronikken starte op inde i kranen. Så er den klar til brug. Funktionerne står beskrevet her, hvordan den her benyttes. Det I har her på, der kan I hæve og sænke krankrogen med knapperne op og ned her. Det er det øverste. Det næste sæt, det er til at køje den med. Og det sidste sæt, det er til at lægge kranarmen med. Så kan kranen skydes ud også, så det kan forlænges cirka 2 meter, 2,5 meter, så løfthøjden bliver 14 meter. Hvis man skal skyde den ud, så bruger man knapperne heromme på siden. Men der må ikke være belastning på krogen. Det er meget vigtigt. Der må ikke være belastning, når I bruger de kontakter heromme til at udskyde det. Men nu kan vi jo prøve at lige dreje kranen en gang. Hvad så den dag, der er en, der taber den der i vand? Så samler vi den op igen. Og hvis der er en, der får smidt den væk, så har vi en til. Og den er ikke kodet, for der må ikke være to, der er kodet samtidig, fordi så kan den ikke finde ud af det. Og den er vandtæt altså? Ja.